Hej alle sammen, Vester her. I dag vil jeg lave en setup video, fordi det synes jeg bare jeg havde lyst til i dag. Så jeg synes da bare vi skal komme i gang. Hernede, der har vi min lækre Razer Naga mus. Jeg købte den oprindeligt til WoW, men jeg bruger den også til spil såsom Call of Duty, Battlefield, alt muligt. Det er en rigtig dejlig mus, og alle de knapper du kan se herude siden, dem kan du bind til sådan noget som i WoW, der kan du binde det til sådan noget som Shift 1, Shift 2, Shift 3, så du ikke skal sidde og klikke på keyboardet for at gøre det. Andet, der har vi min SteelSeries QCQ musemåtte. Jeg trængte faktisk bare til en ny musemåtte, så jeg tænkte bare, at jeg købte den her. Den var meget billig i GameStop for 150 kroner. Så ja, der er ikke så meget mere om den. Her er mit dejlige Razer Lycosa keyboard. Det er et rigtig, rigtig dejligt keyboard, som jeg har nydt rigtig meget, da jeg købte det her en gang i januar, tror jeg det var, efter min fødselsdag. Så der er ikke så meget mere om sin det. Det har en rigtig, rigtig dejlig lyd, synes jeg. Det larmer ikke så meget, og det er bare et meget, meget godt keyboard. Rigtig smooth. Her har vi, det er måske ikke så tydeligt, her har vi mit Razer Carcarious headset. Det er faktisk også et rigtig dejligt headset. Jeg havde et SteelSeries headset før, men det gik i stykker, da plug-in'en her, den sådan en som den her, den gik i stykker. Så her har vi mother screen. Det er min 40 tommer Samsung skærm, som jeg bruger til at game på. Nu siger jeg nok, hvorfor gamer du ikke på en 24 tommer skærm? Det er det bedste til at game på. Men det synes jeg ikke. Jeg kan rigtig godt lide at have en stor skærm, så jeg kan se sådan se overalt, hvad det er jeg laver. Her har jeg min jeg har dual monitors, så det her det er bare lige min bare en anden en, hvor jeg for eksempel kan have Facebook over på, når jeg sidder og gamer eller et eller andet. Her har vi min dejlige gamer PC. Det er en Acer, og specs vil være nede i description. Så det var alt for den her setup video. Så jeg håber I nyder den. Hej hej.